på gaderne i flere franske byer. De var samlet i march i protest mod et brutalt drab på en 85-årig jødisk kvinde, der overlevede Holocaust. Optoget det endte her foran den lejlighed i Paris, hvor den 85-årige blev fundet stukket og brændt ihjel i fredags. Fransk politi efterforsker drabet som en antisemitisk forbrydelse, altså at kvinden hun blev dræbt, fordi hun var jøde. Foruden et mindeoptog, så skulle aftenens samling være en protest mod voksende antisemitisme og manifestere national enighed. Stephanie Surik, jeg sagde national enhed. Har marchen så demonstreret det? Altså, det har den vist for 10.000 vis af franskmænd på gader og stræder over hele landet. Men politisk, der har den altså ikke vist samling. Der har den tværtimod vist en enorm splittelse i det franske samfund. Højrefløjslederen Marine Le Pen og venstrefløjslederen Jean-Luc Mélenchon, de havde på forhånd fået at vide, at de ikke var velkomne til marchen her. Ikke desto mindre, så troppede de begge to op med lidt håndgemæng og masser af buråb til følge. Begge partiledere, de måtte simpelthen eskorteres væk fra marchen. De var ikke ønsket her, fordi de jødiske organisationer, der har taget initiativ til marchen, mener, at Venstrefløjspartiet, det er Israel fjendtligt, og at Højrefløjspartiet har en historie for at komme med antisemitiske bemærkninger. Det vil sige, den store samling, ja, den udblev i hvert fald politisk set. Og i kølvandet på det her drab, der vokser frygten i det jødiske samfund i Frankrig. Frygten for vold, frygten for forfølgelse. Hverdagen er i gang hos den jødiske bager i Paris. For livet, det skal som bekendt gå videre. Men hovedstadens jødiske samfund er dybt rystet. Det er incompréhensible, quoi. Ça dépasse. C'est trop. Là, c'est trop là maintenant. Det voldsomme drab på en 85-årig jødisk kvinde har fået den franske frygt for antisemitisme til at blusse op. Je vis en France depuis toujours. Et on se sent littéralement agressé individuellement et collectivement. C'est horrible. Mireille Knoll, der overlevede Holocaust under 2. verdenskrig, blev fundet i sin lejlighed i Paris i fredags. Hun var blevet dolket og brændt ihjel. Politiet kalder det et antisemitisk drab, og en følelse skygger for alt hos direktøren for Frankrigs største jødiske organisation. La colère. La colère des Français juifs aujourd'hui. De voir une 11e personne depuis 2006 tuée simplement parce que juive dans notre pays. Det politiske Frankrig fordømmer drabet. Car il nie la valeur que nous donnons à la vie. Valeur niée par le meurtrier de Mireille Knoll, qui a assassiné une femme innocente et vulnérable parce qu'elle était juive. Men der er brug for mere end sympatierklæringer, mener Robert Agnès. Aujourd'hui, je crois qu'il faut des actes forts pour que on n'ait pas un 12e assassinat à caractère antisémite dans notre pays. On commence par des commentaires antisémites sur les réseaux sociaux et puis ça dégage une violence. Et une violence, et une violence à la fin qui tue. Et donc il faut réguler les réseaux sociaux en France. Ensuite, il faut que la police fasse son travail. Her i Marais-kvarteret, et af Paris' jødiske boligområder, der er indbyggerne nervøse. Antallet af overgreb mod franske jøder, det faldt 7% på en sidste år. Til gengæld så graden af vold blevet markant voldsommere. Antallet af drab og brandstiftelser mod franske jøder, det steg med hele 26% sidste år. Tilbage hos den jødiske bager, der er utrygheden flyttet ind. Franchement, je trouve qu'il faut se mobiliser. C'est important, il y a beaucoup de... C'est pas le seul cas qu'il y a eu ces dernières années. Il faut à un moment ou l'autre se mobiliser, quoi. Faut qu'on mette tous un peu du nôtre. Stephanie, hvad vil politikerne stille op med den her antisemitisme, frygten, volden, forfølgelsen? Jamen lige præcis på grund af tal som dem, vi hørte om i indslaget, så præsenterede indrigsministeren faktisk 3 dage før drabet på Mireille Knoll en række stramninger på racismeområdet. Eksempelvis så skal det altså fremover være strafbart for f.eks. webfirmaer ikke at slette racistiske eller antisemitiske kommentarer fra brugere på deres hjemmesider. Der skal sættes ind med mere undervisning i skolerne. Det skal gøres lettere og mindre bureaukratisk at klage over antisemitisme eller racisme, og så ikke mindst, så vil man altså eksperimentere med at lave hele politienheder udstyret med jurister, hvor alle simpelthen er særligt uddannet i de såkaldte hadforbrydelser. Men alt det ligger jo altså et stykke ude i fremtiden,
Lige nu er nutiden her i Frankrig altså sådan, at folk de bliver ved med at troppe op her foran Mireille Knolls lejlighed i Paris for at tage afsked med.